hver gang vi ser hende i nye projekter, eller nye musikvideoer, eller nye konstellationer, så synes jeg lidt, at hun har en ny stil med sig, og det synes jeg er super sejt at lægge mærke til. Når de andre så visker, så ved jeg godt, det er om dig og mig. Selvom jeg prøver på at skjule præcis lige, hvad det er, du gør med mig. Det skal handle om Ida Kåre i dag. Ja. Og hvad er det, der er fedt med Ida Kåres stil? Jamen det, jeg synes, der er så cool ved Ida, det er, at nu har vi igen set Ida. Og det, når jeg siger igen, så er det, fordi nu har vi set hende i X-Factor sammenhæng. Og sidst vi så hende, da hun lavede musik, der havde hun lidt et andet look. Og forrige gang havde hun også et andet look. Så det, jeg godt kan lide med hende, uden at kalde hende helt en kameleon, det er lidt, at hun passer sig ind i tid og sted, men hun er også rigtig meget sig selv i, sit valg af styling. Og blandt andet nu her, hvor vi ser hende med undercut og er meget oppe i tiden med tingene. Jeg ved for eksempel fra hendes stylist, at hun aldrig har flade sko på. Hun går ikke i flade sko. Så det vil sige, at hvis hun ikke kan komme til et event, hvor hun skal have stiletter, så finder hun for eksempel et alternativ i en sneakers, som så har en indbygget hæl. Vi tager nogle ting med, Kenny, ja. Vi skal se på. Ja. Noget, som Ida Kåre kunne finde på at på. Ja, jeg har prøvet sådan lidt at researche på Ida, og taget en sej t-shirt med, faktisk bare fra hende som Maurits. Til små 100, omkring 120 kroner eller 130 kroner. Og der er sådan noget print på her, og det synes jeg er meget idasks. Ja. Det her med at gå med nogle lidt drengede t-shirts, der kan godt være noget print på, og der kan også være alt muligt andet sjovt. Og så det her med, at hun tager dem på, og så har hun enten for eksempel en højtaljet nederdel i sort, eller hun har bukser på til, og stadig en stilet, eller en sneaks, eller et eller andet med hæl. Men det feminine med det mixet. Og så kan hun for eksempel have nogle øreringe på, der har noget pang og noget halløj, eller nogle glimre ting. Det kan være dyre mærker, det kan være billige mærker, det kan være genbrug. Altså, jeg har været i nogle genbrugsbutikker, hvor det har nogle super seje vintage t-shirts. Så er det noget med at folde dem op på skulderen og ned i en kjole, og det må godt være lidt baggy i oven. Nu har du altså en bunke smykker herovre. Jeg kan godt se, at der er Ida Kåre i det her. Hvad er det, der kendetegner de smykker, som Ida hun bruger? Jamen, altså man kan sige, at det, der er ret sjovt ved Idas smykkeskrin om noget, det er jo faktisk, at det må godt være kantet og have nogle sjove ting. Det må godt skille sig ud, og så behøver det ikke altid være dyrt. Det må godt være noget billigt også. Og jeg har taget lidt blandet med, fordi det, hun også godt kan lide, det er sådan noget med for eksempel ting, der hænger sammen. Vi har jo set det med hendes ørering, der blev til en halskæde. Ja. Her er det for eksempel to fingerringe, der hænger sammen. Så det er samme princip? Så har man den ene på lillefingeren og den anden på ringefingeren, og så er der ligesom noget pynt imellem her. Det synes jeg er ret sjovt. Der er for eksempel igen sådan en alternativ her fra hende som Maurits, hvor at man sætter den ene her i øret, stiften i øret, men så sætter man den her op på kanten af øreflippen. Det har vi jo set rigtig meget. Mm. Jeg tror bare, et lille styling-tip til jer derhjemme vil være, at jeg faktisk, hvis jeg havde to huller i det øre, ville sætte begge to i samme øre, og så sætte to op på. Så man ligesom får hele, balladen på det ene øre. For så kan man jo for eksempel eventuelt, hvis man har undercut, ligesom Ida Kåre, så have det i den side, hvor man har undercuttet, så håret til siden. Og det tror jeg også, det hun også igen er rigtig god til, ligesom at vise frem, hvis hun ligesom skal have noget. For eksempel den her Earcraft, som også er ret sej. Hold da op! Det er også en her, som man, den er formet ligesom øret, så sætter man ligesom en stiften, og så skal den så ligesom sidde på øret. Den dækker som en hel øret. Det er ret sejt. Så flot! Ligesom et øresmykke. Ja. Og så har vi jo også set hende for eksempel nogle gange have for eksempel højhalset på en skjorte, eller have en højhalset t-shirt eller bluse, og så har hun haft sådan et piece her i halsen rundt om, som sådan en form for butterfly eller manchette. Det synes jeg også er super, super sejt. Er hun aldrig bare sådan fuldstændig gennemført femi? Jo, altså hun var jo for eksempel her i finalen i X-Factor i fredags, der var hun jo meget feminin med en flot hvid kjole og smykker ud over det hele og sådan noget. Og det er jo meget feminin. Kom her, og lad mig se dig, og snak om alt det der, du gør ved mig. Så hun er jo pigen, der dresser op, men hun kan godt lide at blande det, og hvis hun så skal være girly-girly, vil hun gerne være lidt rå. Og jeg har faktisk fundet et alternativ. Den er jo ikke hvid, den er lidt mere hudfarvet, men creme. Det klæder altså lidt flere mennesker, at det ikke bliver helt hvidt. Det er stadig bryder udskæringen, men her er den bare lidt mere feminin med noget blonde, og så har den faktisk også sådan en åben hul her i ryggen, så det er jo lidt sportigt. Den er fra hende som Maurits, til omkring 100 kroner.
Vil det så være okay at sætte sådan en sko her til, ja, så til sådan en kjole her? Ja, helt sikkert. Jeg synes jo, det er super sejt. For eksempel nu her med, at den er beige, og så sætte guld til og sådan noget. Og så igen, så bliver den jo lidt mere hverdagscomfortable, hvor at hvis man lige smed dem her i tasken og tog et par små stiletter på, for eksempel i hudfarvet, som jo er super flot og forlænger benet, så bliver den mere girly-girly. Så hvis vi lige skal opsummere her, for at få Ida Kåre stil, ja, så er det noget med at være drenget kombineret med noget feminint, ja, gerne noget t-shirt med print. Ja. Skoene må aldrig nogensinde være flade. Nej. Men man kan komme udenom det ved at nappe en sneaks, ja, med hæl, ja, indbygget. Mm. Smykkerne skal være chunky, rå, larmende, glitter. Og gerne noget med nitter. Yeah. Og hvis man så går til gala, finale, superfest, konfirmation eller et eller andet, yeah, af det der på vej nu, så kan man godt trække i en feminin kjole. Måske med en bryderryg. Med sportigt islet. Ja. Tusind tak skal du have, Kenny. Jeg tror, jeg har fuldstændig styr på Ida Kåre stil nu. Det var så lidt.